Nå, jeg vil lige vise jer lidt om ESMAT og hvordan man bruger det og sådan noget. Før jeg går i gang med det, så går vi lige ind her på ESMATs hjemmeside. smat.info. Så kommer man herind. Det er det forum, hvor ham, der laver på det, det ligger. Og så kan man trykke Download ESMAT Studio her. Man kan også trykke derovre, hvor der stod det der stikket. Og så, så er den hernede. Den, der ligger her, det er fra 4. marts. Så trykker man her. Og så er der faktisk lidt forklaring hernede af, hvad er der blevet ændret, hvad er nyt, der er nogle ting. Men vi skal et godt stykke dernede af. Hernede. Der er så det, vi skal køre, og der er en, der hedder Setup, og der er en, der hedder Portable. Og så er der en til Linux også, hvis der er nogen af jer, der bruger sådan noget. Den der setup, det er, hvis nu man skal installere den på sin egen computer. Den her portable, den er altså meget smart, fordi så kan man bare have den liggende på sit USB-stik, eller sin mappe over på computeren, eller over på skolen. Og så er den der altid, og så er I ikke, behøver I ikke at være bekymret for, om det nu er den samme version, som der ligger på og sådan noget. Men så jeg ville måske tage den der, og så vil jeg gemme den på for eksempel jeres USB-stik, så ligger den der altid. Nå. ESMAT ser sådan her ud, og det smarte, det er, at den viser her, hvor marginen er, altså hvor, siden, hvis man printer, hvor den går til. Når nu jeg klikker der, trykker Enter dernede, så på et tidspunkt kommer der en streg. Det er fordi her, der kommer siden til at slutte. Så den laver ligesom nogle streger for at vise en, hvor på papiret er man. Så er der nogle ting, der er lidt vigtige. Og det er oppe i den her, der hedder muligheder. Oppe i muligheder, der skal interface-sproget, det skal jo gerne stå på dansk, fordi det I forstår. Så er der også enhedssproget, også skal stå på dansk. Det vil sige, at så er alle enhederne i dansk på dansk. Så er der nogle forskellige andre ting, man kan vælge med, om det skal være farvet eller sådan noget. Det kan I selv lege med, hvis nu I gerne vil det, ikke? Nå. Det smarte er jo, at når man af ESMAT både kan lægge arbejde i tekstbokse og i regnebokse eller matematikbokse. Hvis man skal have sådan en tekstboks, så trykker man anførselstegn, altså shift og så 2. Så kommer den til at stå sådan der, og læg mærke til, at der står det der dansk, og der er sådan en kasse og stregen der. Så nu det her, det er opgave 1, så siger jeg 1 punktum. Hvad kan den hedde? Den kan hedde, vi kalder den bare første opgave. OPGA. Første opgave. Punktum. Og jeg fjerner lige det punktum. Når man har skrevet sådan en tekst der, så kan du altid trykke på den, og så det vil lige vise. Hvis nu jeg prøver at skifte størrelse nu, så gør den det ikke. Men hvis jeg markerer den på den der måde, og så skifter størrelse, så gør den det. Okay? Så der er forskel på, om man er inde i den, eller om man har markeret i boksen. Nedenunder her vil jeg gerne regne noget. Jeg vil gerne sige 23 gange 12. Læg mærke til, at nu laver den sådan en lille streg nedenunder. Det betyder nu, nu regner den. Nu er det en regneboks. Det vil sige, at når jeg trykker lige med, så shift 0, så regner den det ud. Hvis nu det havde været en tekstboks, det prøver vi lige en gang at sige. Tekstboks, og så har vi skrevet 23 gange 12, og trykker lige med, så regner den det ikke. Og læg mærke til, at i stedet for gange, bliver sådan et prik gange, så bliver sådan en mærkelig stjernegange, som, det er der gange, vi skal bruge. Det andet, det er bare fordi, at når vi bruger i Word og sådan noget, så kan den ikke gøre det på andre måder. Så det er vigtigt, at man ligesom ved forskellen på, hvornår det er en tekstboks, og hvornår er det en regneboks. En anden lille smart ting ved en tekstboks, det er, at man kan trykke Ctrl
B, så bliver den tyk. Ctrl B igen, så bliver den ikke tyk. I, så er den kursiv. Og U, så er den understreget. Ja. De er rigtig langt på vej nu. Det er rigtig smart også, at den kan skrive det på den rigtige måde. Så hvis nu jeg skal sige 12 plus 12, og hele det der skal jeg dividere med 3. Så hvis jeg nu trykker dividere med, altså shift 7, så gør den det kun på den der. Vi slætter lige igen. Hvis jeg trykker mellemrum, så læg mærke til, at den der streg bliver lang. Så jeg trykker dividere med 7. Og lige nu. Nej, hvor? Vi dividerer det med 3. Var det ikke det, jeg sagde? Dividerer med 3. Godt. Hvis nu er der i stedet for at forstå 11 plus 12, så bliver det jo den her læg. Og læg lige mærke til, at den runder det faktisk af for os. Og hvis nu at vi højreklikker, vi trykker på facet her, så kan vi faktisk også sige, at jeg vil kun lave det med 2 decimaler. Eller jeg vil faktisk have det med ingen decimal, så den bare runder det til et helt tal. Det er jo smart. Jeg kan også gøre det, at jeg siger, at det skal være en brøk. Så får den i brøk. 23 tredjedel. Så den har, SMAT har mange muligheder. Man kan også regne med enheder. Det vil sige, hvis nu jeg siger, hvis jeg har en rektangel, der er 2 cm på den ene led, 20 cm på den anden en led og en meter på den anden led. Så kan jeg faktisk sige 20 og så centimeter, og for at ligesom sige, at det skal være centimeter. Hvis jeg begynder at skrive centimeter, så kommer der sådan en herfra, og så vælger jeg centimeter. Læg mærke til, så bliver den blå. Og det skal den være, for at den ved, at det er centimeter, og for det ikke bare at se, hvem du har skrevet. 20 cm gange 1 meter. Og faktisk kan man bruge apostrof, eller hvad hedder det, den der stjerne lige ved siden af enter. Så kommer sådan en kugle frem, og så ved den nu, at det er en enhed, vi leder efter. Og så er det meter, vi tager. Og så er den faktisk blå fra start af. Hvis vi trykker lige med, så laver den det simpelthen om for os, sådan at den kan faktisk godt gange centimeter med meter. Og hvis vi gerne vil have, at det der, vi skulle faktisk have det i kvadratcentimeter, så trykker vi på kassen bagved der, trykker på apostrofen, og så skriver vi cm2. Så har vi det i kvadratcentimeter. En anden lille feature, jeg lige vil vise, det er, at nu ser det her sådan lidt rodet ud. Men hvis jeg trykker på den her, så sørger den for at lave det lige. Hvis man prøver lige at rykke det her herop. Hvis nu jeg gerne vil have de der på samme linje, så er det den her, jeg prøver. Så. Nu har I da i hvert fald forhåbentlig opdaget lidt af de smarte ting ved SMAT. Vi åbner op for noget mere i godteposen. Herovre, der er faktisk tastaturer. Så hver gang, når man, hvis nu man ikke ved, hvordan finder man kvadratrod frem, den ligger faktisk herovre. Ikke? Så hvis nu vi skal tage kvadratroden af 5, så kan vi sige kvadratrod, og så 5. Så man pi ligger der, og der er gange, dividerer, plus og alt sådan nogle ting. God fornøjelse.